Jeg var ude og gå en tur sammen med streamen. En fan streamsniper mig, og det endte med, at jeg giver ham McDonald's. Se med, hvordan det gik. Åh oh, nej, Jack, jeg tror, jeg vidste. Hej, så I streamsniper mig? Ja. Hvad så? Havnen, og så er vi kigget dernede kun. Og så vidste I bare, shit mand, hvor er I bare løbehjuldrengene. Kom, lad os lige se nogle tricks. Kan I nogle tricks? Ja, ja. Kom, du skal også vise. Okay. I er sgu da sindssyge. Hvad, okay, lav det sygeste trick, du kan, uden at komme til skade. Når du kan ikke lande det der. Hvor bor I henne? Nå, no. Okay. Må jeg ikke lige prøve den? Kom, film mig her. Okay, klar, se her. Skal I se, jeg er fucking god til løbehjul. Ja. Er I klar? Ja. Kom op med den der. Men du skal da have sikkerhedshjelm på, skal du ikke? Nej. Hvorfor? Hvor gammel er det, I er? 10 år. 10 år? Og 8. Jeg vil bare gerne gå udenfor. Men I vidste godt, jeg var omkring lige her? Ja. Hvor har I set den? I har jo ikke nogen telefon med. Når du har telefon med. Nå, vi har et billede, inden jeg smutter. Ja. Okay. Ja. Så kan I, vi kan bare tage en selfie, så kan han sende det til dig, hvis det er. Han har ikke en mobil. Sådan der, gutter. I må have en god dag, ikke? Ja. Vi ses. Vi ses i morgen på live. Ja. Hej. YouTube. Ja. Godt. Hej. Fucking heldige. Fuck, de er søde. Så er de bare spændt efter mig. De er løbet ned til havnen, og så er de løbet her den her vej. Jeg går endda en sted, som man ikke rigtig sådan... Eller jo, det kan man sikkert godt finde, men det er i hvert fald ikke et sted, jeg ville have kigget. De var meget søde, ja. Det er ikke meetup, vi er ude i. Vi går ind til byen nu så. Okay, Jesus back. Skal vi gå ind til min søster? Jeg tror, hun er på arbejde. Vi kan tage ind til min søster og blive testet for coronski. Jeg kommer satme forbi. Nej, kun hvis man er 11, 12, 13. Der giver Mac'en. Der giver Mac'en. For hvert sub, så giver jeg Mac. Et sub lige med en Mac til jer. Så må vi bare se, hvor meget vi har. Vi gerne, hvad så? Hvad er det, I gerne vil? Det er bare, fordi jeg vil ikke have brugt brug. Jamen, I må ikke sige det jo. Det er en lejlighed. Yes. Ind i byen. Må jeg gerne komme ind til byen? Vi har McDonald's? Ja. Vi gerne have? Okay, jeg kommer, jeg giver en burger. Men jeg tror heller ikke, I må komme for langt væk, må I? Ja. Ej, jeg synes, I skal passe på. Jeg skal nok love jer på et andet tidspunkt, okay? Fordi jeg ved, hvor langt væk de er. De afpresser mig lige. Ja. Jeg er sådan, jeg skal nok, ja, jeg giver Mac'en. Det er seriøst. Afpresset er 10 år. Det er derfor, jeg skal længere væk fra min lejlighed, fordi ellers så løber det rundt i kvarteret. Okay, kom. Jeg er babysitter. Ja, jeg er babysitter. Er han lige flyttet til, så du må bare gerne løbe rundt? Ja, men jeg ved ikke, hvad for en vej jeg ved. Det er det sjove. Kom, kør. Vi vil gerne se dig lave drinks. Jeez. Yeah. Vi laver content. Hvad er det, du hedder? Mathias. Vi laver content med Mathias, gutter. Det er nye content, man jo indtil nu. Mig og Mathias, vi er ude og rulle nu. Yeah. Og så din løn, det er McDonald's. Okay, fair. Vi skal den her vej. Kender du ikke vejen? Kom, vi går videre. Fremtidsperspektiv, men vi står også for. Skal du testes for corona? Har du prøvet det endnu? Ja. Yeah. Har du det? Woo! Okay, nu lige prøve at sidde her, chat. Men det er sgu da ikke coronatest, det der er det. Det er sådan lige live for dig. Så gå ind og hule hopringen den. Kom så, Mathias. Det var min snapgruppe, som er rigtig. Den er 24-7. Nå, Fynboer for friheden. Er damerne, der skriver til dig? Nej, det er snapgruppen. Nå, er der ikke nogen damer i snapgruppen? De skriver, at du kan ikke finde vej hjem. Det tror jeg godt, vi kan. Han er helt Odense rundt for at finde mig. Skulle lige ud og give en dans. Meetup? Nej, der er overhovedet ikke meetup. Jeg gik bare tur, og så kom de efter mig. Ja, vi skal ned og lave noget content på Mac'en til dig. Oj, er vi ikke også ude og gå en tur? Har det været hårdt for dig? Det er godt for dine små ben. Du, der er du skal nok blive højere end mig, bare rolig. Det tror jeg på. Er det ikke det første, du har mødt dig? Jo, men det er fint nok. Vi er alligevel ude og gå alligevel. Så der er ikke nogen. Hey, se. Mathias, nu passer vi lige på her. Ja, der kommer hurtigt i bilen. Det må du ikke sige til din far, du har gjort det her med nogen som helst, okay? Og det siger vi heller ikke til streamen. Er klar? Chat, vi gik over for grønt, bare rolig. Vi gik over for grønt. Vi opfordrer ikke. Kører jo snart elløb, vi jo. Okay. Hvad sagde du? Prøv at sige det igen. Vi har brugt til lille ud. Okay. Nej, op med dig igen. Okay, jeg er klar. Vi skal lige lave en manøvre her igen. Ja.
Jeg ved ikke, hvor det er. Hvor lang tid har du egentlig set mig? Nej, altså så den første gang, du så mig. Jeg er næsten siden, du startede på YouTube. Jeez! Hvor længe har du startet på YouTube? Et år nu, tror jeg. Har fået et lillebror. Det er min nye lillebror, Mathias. Jeg har også set den der video, hvor han giver den der gave. Nå, så du tror, håber det er dejligt om lidt, eller hvad? I siger, jeg skal løbe fra dig. Ved du godt, hvor vi er? Ja. Okay. Så du ved godt, hvor på vej hjem er? Ja. Det er min lille hund. Jeg har min hund med rundt. Hvorfor har du sådan en sodavandsoplukker med? Det ved jeg ikke. Altså den til sodavand? Okay, så kan du lige poppe den op for damerne. Ja, får den op. Vil du gerne have vin? Nej. Ja. Det er du heller ikke gammel nok til. Mm. Har du mundbind med? Nå ja, du. Hvorfor gør du ikke? Når du får den med under et eller andet? Der er du altså bare heldig. Hvad kan du lige på mækken? Ved du ikke, hvad du kan lide? Du kan godt lide cheeseburger. Ja. Og et popcorn. Nå, hvad sagde du? Hvad sagde du? En quarter pound også. Åh, den er også god, ja. Hold, der går lang tid. Vi falder i søvn. Hvad skal jeg have, Chat? Hvad bestiller vi? Chat, hvad bestiller vi? Hvad skal mig og Mathias have? En cheeseburger menu. Okay. 90 nuggets. Eller hvad siger du? Hvad skal jeg have? Den der grøntsagstimen. Grøntsagstimen? Ja, den nye grøntsag. Den der 32. Nå, grøntsag. Kæft, de er langsomme, mand. Hvorfor skal der være så lang kø herinde? I skulle lige på Mac'en med en fan. Jeg bare lige vente. Hej, en Happy Meal menu og 4 nuggets. Happy Meal med nuggets? Nej, altså Happy Meal med cheeseburger og så nuggets. Jeg giver det over. Ja, okay. Hej. Ja, tak. Det er bare cheeseburger menu. Jeg har dig. Jeg har dig. Jeg har dig. Chat, hvor meget er det en Happy Meal koster? Hvor meget er det en normal Happy Meal koster? Koster 39 en Happy Meal. Og hvor meget koster så 4 nuggets? Hvor meget koster 4 nuggets så? Det koster 4 nuggets 22 eller hvad? Skal jeg holde den der for dig? Skal jeg holde mere? Nej, det kan du godt holde. Kom. Så er vi glade. Nyt. Og så kører vi herover. Der er et godt fødested herover, det der. Så vil jeg altså købe McDonald's til en fanchat. Det skal nok blive en god YT-video. Ja. Tror du ikke? Herover til venstre. Ligesom alt slikket, du har i kælderen. Det er A-bar. Det er her, de drikker. Mm. Det er her. Jeg sidder her. Præcis. Vi bare sidder her i skyggen. Skal vi ikke sidde her i skyggen? Ah. Men hvorfor er det, vi har fået mere? Så vil vi lige se her. Mathias lige får sit review. Jeg har fået æble. Det er din bog. Nå, det er min bog. Chat. Det er min bog. Spis. Åh, ja. Det er så smukt, du er. Hvis nogen spørger, hvad vi laver, så siger vi, at du streamer, ikke? Der er der store streamer. Er det gode? Spis også nogle æbler. Tag en bid af en æble og en pomfrit og en cheeseburger. Det er ude. Nej. Bare tag en bid af hver. Der er den åben. Nå, men det er våde. Selvfølgelig er det våde. Nå, prøv at se, at du skal lave sådan en pomfrit æble og en cheeseburger. Vi sidder i København. Ja, vi sidder i København. Kan du så ikke lige regne med mig? Nej. Åh, der er meget bedre. Hvad siger du? Jeg får regnet 8 tænder. What? 2 her. Det er min nye ven. Så kan du vise YouTube-videoen til dine venner. YouTube? Det er sin YouTube. Mm. Tror ikke, det er sjovt. Ved du, hvad så videoen skal hedde? Hvad hedder den? Mathias efter den. Nej. Videoen kommer til at hedde Fans bysnapper mig i virkeligheden og køber McDonald's. Er den ikke god? Jo. Den bliver god. Hvor gammel er du, spørger det? 10. 10 år. Har du også spist en pomfritter? Ja. Og jeg tænker sikkert det samme alder. Nej, det håber jeg da ikke. Nu har vi 15 sekunder, Janne. Hvor hurtigt kan du spise det der? 1, 2, 3, og så pomfritterne. 4. Jo, kom så. Jo, kom nu. Vi er til YouTube. Bare prop min. Ja, ja. 5. Ikke knik. Ja, kom. Prop. Nej, ikke knik.
Nå, munden. Spis, spis, spis. Kan du godt tygge den? Lad os se. Jeg vil gerne se dig tyk. Bare fyr det ind. Og så pomfritterne igen. Og så lige en tår drik. Hvor er din drikkelse? Det er lækkert. Og så mere flere pomfritter. Du må ikke snakke med maden i munden. Kan du få den ned? Kom stille og roligt, stille og roligt. Stille og roligt, det skal nok komme ned. Sådan. Let's go. Kan vi lige få noget hype for Mathias? Jeg kan stadig se, at der er nogle pomfritter tilbage, så dem skal vi have kølet ned. Så hurtigt som muligt. Ja. God håndfuld der. Det er ligesom en spiller. Du skal ikke sidde og gag på pomfritterne jo. Nå, så bid hurtigt i den. Ej, hvor er du en stor dreng. Godt. Kan du spise mere? Nå, pas på, du holdt den over dig, så du ikke... Sådan her. Så du ikke... Kom så, bid, bid! Og så hurtigt tår vand, så får du den ned. Eller sodavand. Der er så meget i, så du ikke engang kan... Er det godt? Nej, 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 nej. Jeg kan mærke det. Du er snart færdig. Han har større mund end mig. Jeg kan ikke engang spise så meget der. Er den done? Nomme, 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 nomme. Sådan. Du kan bare smide det. Kan du ikke smide det ud i skraldespanden? Hvem? Mig. Fryser du? Mm, jeg har ikke nogen jakke. Nå, så skal vi skynde os hjem. Smid det over i skraldespanden. Kom, kom, kom. Alt her ned i. Ja, her, og smid det her ud også. Vil du også drikke sodaen hurtigt, eller vil du også bare smide den ud? Skal du have det sidste også? Okay, godt. Kobe! Let's go! Let's go, mand. De skriver, at det har været sjovt. Det var sjovt, hvis du var det brækket dig. Men det er ikke godt. Jeg var så tæt på at brække. Ej. Nå, skal vi komme videre? Mm. Hvad siger man så? Tak for måde. Godt. Sådan. Godt opdraget af Tonse. Vil du gerne have vin? Vil du gerne have vin? Det lyder som dig. Det var til at græde. Ja, jeg smadrede lige Mathias. Tænker, vi skal hjem af nu, skal vi ikke? Jo. Skal vi gå? Så kan du også få lidt varmen. Vi går fra København nu. Okay. Det var nice. Nå, du skal lige hurtigt komme. Vi går lige over. Du skal lige lave en outro til videoen, okay? Fordi jeg ved, det her det bliver til en YouTube-video. Okay, er du klar? Du gør det lige her. Lige foran Mac'en herovre. Og så skal du råbe det højt, fordi ellers så... Fordi der bliver... Hvad skal du råbe? Du skal bare sige tusind tak, for at I så med i den her YouTube-video. Husk at bruge kode Tonse. Kom, kig herover. Vent. Nu. Tak. Igen, kom. Ikke råb så højt igen. Tak, for at I så med i den her video. Brug kode Tonse i Eisen. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again, yeah. State your name.